Yep. I'm over handle. Lige hernede. Jamen, der kom noget mere derovre. Okay, jeg ser ham, jeg ser ham, jeg ser ham. Nede bag den sorte metalplade var med. Han løber nu. Yeah, to see you.
ikke sådan den eneste ædelsten, vi har i Danmark. All right, gentlemen. I want you to repeat after me just how I do it.